Skovs hovedhavn er karakteriseret ved, at man har sådan en lægevæg ud mod vandet, så man alle bådene, der ligger inde i havnen, ikke kan se Øresund. Det er jo meget charmerende. Ellers er det en skøn morgen. Tørvejr, lyst gråvejr. Charlotte, hun har altid været meget fotogen. Når tordenvejret nærmer sig nordvest fra, vi håber at kunne undgå det. Vi har gået syd om vejen, i stedet for at gå op på nordvestkysten, så vælger vi at gå over på østkysten, og det ser ud til, at vejret er bedre. Det vi ser i billedet er sydkysten på vejen, med et lille fyr op på toppen af stranden. Thank you.